Guys, jeg har fået en pakke hjem. Og vi skal unboxe den. Jeg ved ikke, hvad der er. Så ja, lad os bare unboxe den. Jeg tænker lige at sætte det på speed, fordi den er virkelig godt, og så den er så pakket, så ja. Okay guys, jeg har fået 2 ting. Så vi har min julekalender her. Jeg har min julekalender her. Og så har jeg fået et eller andet her gift. Så er det bare sådan en lille gift, kan man sige. Okay. Men lad os faktisk bare unbox alle, jeg har. Guys, jeg var lige et andet sted hen, men den der anden pakke, det er ikke min, så ja. Men sådan, det ser sådan her ud. Sådan her ud, og det er faktisk min. Jeg ved ikke, ja, der står også her. Så jeg tænker bare, at vi skal unbox det hele indtil videre. Eller ikke det hele, men til den 16. vist. Er det den 16. Lad mig lige tjekke. Yes, det er den 16. Men I får mig bare til at se unbox det. Jeg ved ikke, om videoen bliver for lang, men jeg overvejer lige, om jeg skal tage det på speed. Vi skal tage det måske på speed senere, men vi skal lige, så vi har den 9. her. Den første her. Og lad os se, hvad jeg har i min første her. Okay, lad mig lige gætte. Jeg tænker nok, det er en lipgloss, fordi ja, lad os sige en lipgloss. Og jeg har altså ikke snydetjekket, og det ved jeg jo ikke. Okay, lad os se. Oh my god, det er en lipgloss. Så det var faktisk bare den første. Okay, jeg tænker måske, at jeg måske bare unpakker alle i speed, og så viser jeg bagefter, hvad jeg har fået. Så ja, men jeg tager det lige på speed. Okay, så vi kan se så her rigtig meget. Jeg har unlocket her. Og her er alt det papir. Så ja, vi skal kigge igennem alt, jeg har fået her. Øj! Jeg tænker bare, ligger det her i en lille kasse. Alt det her. Lige der bliver kludet. Men det er faktisk en mega god julekalender. Og den hedder Revolution. Hvorfor misser jeg hele tiden? Altså, det er sindssygt irriterende. Okay, så lad os starte med noget, der ligger her. Så det første er en lip mask. Vi kan se her. Lad os lige sådan her. Jeg har faktisk nogle her bare i mindre version, men ikke for Revelation. Så ja. Så vi kan lige se farven måske. Okay, hvis I kigger ordentligt ned, så kan man se, at den er lidt rød-pink. Eller så er jeg bare blind. Nå, men lad os gå videre til næste. Næste er simpelthen den her lipgloss. Brun lipgloss, jeg har faktisk allerede en. Men jeg har faktisk ikke noget fra Revelation her. Jeg har den her brune lipgloss, hvis man kan kalde det for en brun. Og så har jeg den her brune lipgloss. Har jeg flere? Nej, jeg har ikke flere, men det er mine 2 brune lipglosser. Så ja, men jeg har den her. Jeg skal lige åbne den. Det var for lige til den. Nej, det var faktisk ikke så godt. Men vi skal måske prøve noget her i starten, eller til sidst i videoen. Men lad os komme videre til næste. Næste er simpelthen den her baking powder.
Den er lidt sød sådan her. Nå. Lad os lige se, hvordan det ser ud. Jeg har ingen forstand på det her. Jeg har aldrig haft forstand på makeup. Men nu har jeg besluttet mig, at jeg skal have noget forstand. Jeg er blevet i gang med det her. Så min mor, eller min store hun har sødt forstand. Men lad os gå videre til næste. Næste ting er sådan en her lille beauty blender. Ej, jeg skulle lige være snippet til den. Ej, den er ret lille. Jeg har ikke sådan en her i forhold til mine andre. Ja, det er de mindre. Men I kan godt se, at jeg har brug for en ny. Så ja, det er godt, jeg lige har fået sådan en her. Men så ja. Næste, jeg har fået indtil videre, hvis jeg kan sige det, er sådan en her lille børste her. Den er sindssygt cute. Jeg kan faktisk godt lide den. Den er også ret blå. Og så elsker jeg faktisk bare designet, at der er sådan guld her. Så ja. Jeg skulle lige nå at spise aftensmad, så ja. Men så jeg nåede ikke lige at tage 6. ting. Og jeg har også lige fået noget sodavand her. Noget hindbærbrus. Men videre til videoen. Og jeg har fået sådan en her powder blush. Man kan godt se. Jeg filmer her. Jeg har fået sådan en her powder blush. Og hvis jeg lige åbner den, ser den sådan her. Guys, har I bemærket, at min negle knækkede? Jeg skal have filet den. Jeg gjorde den i dag. Ja, til idræt. Det er faktisk en meget sød farve, så det var det, jeg har at sige. Næste er noget, jeg glæder mig rigtig meget til. Det er Face and Body Gems. Kan jeg tænke om? Jeg kan ikke se. De her Face and Body Gems. Og jeg elsker det faktisk bare. Altså body, altså man kan sætte dem over. Jeg ved ikke, om min storesøster gerne vil have dem. Jeg kunne også godt bruge dem. Slet ikke, fordi jeg har så lidt makeup. Nej, jeg har faktisk en hel skuffe. I kan godt se det lige om lidt. Jeg skal bare have taget noget papir ud, jeg har tegnet. Hvad? Det er lige meget. Så det her, og så helt der altså. Jeg kan ikke engang stikke min hånd vej. Så ja. Men det var de her Face and Body Gems. Altså diamanter. Så jeg skal videre til næste. Næste er en powder highlighter, og den er faktisk ret flot. Jeg har faktisk en highlighter mere i sådan en her brun farve, som I kan se her. Bare uden det hvide. Men ja, jeg skal nok få brugt alt det her. Det skal jeg nok sige. Ja, men jeg har faktisk ikke noget at sige om den. Det er faktisk bare ret kedeligt, altså ligesom alle andre. Næste er også en highlighter, og det er sådan en her så pink. Jeg kan se her. Jeg åbner den, så I kan se bedre. Den er sindssygt sød. Jeg ved ikke, om I kan se, at den er pink. Men den er faktisk bare sindssygt sød, og jeg har faktisk brug for highlighters. Så det er godt, jeg har. Så ja. Så har vi næste, der er den her. Og det er noget til øjenbrynene, vist. Ja, den ser sådan her ud. Og jeg har allerede ødelagt den lidt. Som I kan se her i siden. Kan man se det? Kan man se det? Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg tror ikke, men fordi, og man kan også godt se her i låget, at der kommer. Kan man ikke? Nej, mit kamera er bare så dårligt lige nu. Den er allerede gået lidt i stykker, altså hvor den har fået en ris.
Sådan lige, hvor den er sådan en hak. Sådan. Vi siger det her, så går der en hak, og så går den op igen. Ja, yeah. Det sker for alle. Eller kun for mig, men ja. Yeah. Så har vi fået den i en anden farve, en mørkebrun. Jeg ved ikke, om min mor vil have dem. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge den, men vi beholder det bare, fordi det er mit. Så ja. Men nu skal vi videre til lipgloss og læbestift, jeg har fået. Så den næste, jeg har fået, det er den her. Sådan en shine lipgloss. Vi kan lige se den her. Den dufter faktisk sindssygt god på luft. Ja, I know guys, I behøver ikke at sige, den dufter godt. Og så bare alle jer, I bare siger, den dufter dårligt. Så bare sådan lovligt. Det er sådan en glimmer i den. Vitamin E i. Er der det makeup, eller er jeg bare dum? På fransk hedder en lipgloss gloss. På italiensk hedder det Lucida Labbra. På dansk hedder det bare lipgloss. Ja, jeg kan ikke finde ud af det. Men lad os bare komme videre til det næste. Jeg har bare stået her og læst sprog op af, hvad det hedder på andre sprog. Altså jeg tænker sådan, at vi tager alle lipglossene først, og så læbestifterne. Ikke læbestifterne, men læbestifter. Men ja. Så vi har den her lipgloss. Der står blusher, men I think it's a lipgloss. Og hvis det ikke er lipgloss. Det er det. Okay, den dufter sindssygt meget plastik på. Gør den ikke? Jo, guys, det gør den. Jeg ved ikke, hvad I synes, den dufter, men jeg synes, den dufter plastik. Ja. Her tager jeg ikke et klip, fordi det var meget kort. Så her skal vi til næste, og det er en eyeshadow. Og det her eyeshadow. Og den har faktisk bare ikke nogen duft. Ja, den har ikke nogen duft, men det er sådan en her med glimmer i. Kan også lige se den hernede. Så ja. Så kommer vi til læbestiften. Jeg tænker, vi tager den her først. Den lyse. Så vi har den her. Vi kan faktisk bare ikke se nu. Vi kommer til at prøve det på til sidst. Jeg ved ikke helt med de der diamanter, men ja. Jeg skal videre til den næste. Og den klipper jeg heller ikke. Det er den samme, bare en mørke farve. Vi kan lige få her. Så har vi de to ved siden af hinanden. Løs og mørk. Der er meget forskel. Eller hvad er det? Er det hoved? Har jeg puttet noget på den der? Nå, jeg lavede et ris i den. Men lad os lige prøve at se forskellen her. Jeg tegner bare på mig selv lige nu. Ja, jeg havde glemt at putte noget på. Det er forskellen der. Nej, jeg kan ikke sige så meget, men ja. Det var faktisk bare helt, jeg havde prøvet på i dag. Guys, jeg kommer til at lave en part 1 eller part 1 2. Fordi ellers så bliver videoen alt for lang. Så ja, men så ses vi bare til part 2. Bye bye!